We're going to flood Copenhagen in opinions and in humans and in mass and show that the civil society is there and they will not tolerate empty words anymore. What we're going to do is that we're going to gather everybody and then we're going to make a huge flood. We're going to put people in blue ponchos and then we're going to flood all the streets of Copenhagen like a big wave. Then we're going to reach the world offsetting scheme, which you can imagine like a trading floor. So everybody is selling the forest. They're like trying to promote market-based solutions. They want to buy the clean air that we're breathing, but that's not really working. So the flood will wash away all the false solutions, and now we can promote climate justice and the real solutions for the people. So stop offsetting. Join the Flood for Climate Justice, December 12, 2009 in Copenhagen. Ich mache bei Friends of the Earth The Flood mit, weil ich der Meinung bin, dass viele kleine Schritte auch ganz viel verändern können. Und wie kann man auch tatenlos zu Hause auf der Couch sitzen bleiben, während 20 Millionen Menschen im globalen Süden auf der Flucht vor den Folgen des Klimawandels sind? Dürren, Überschwemmungen, Versalzung des Trinkwassers treffen die Ärmsten der Armen und wir hier im globalen Norden, wir schauen weiterhin zu und lassen andere für unseren Lebensstil bezahlen. Das geht gar nicht und das ist schon lange nicht fair und das muss verändert werden und zwar jetzt. Donc le 12 décembre, les Amis de la Terre et Climate Justice Network organisent une manifestation de Human Flood, c'est-à-dire de marée humaine. Tout le monde sera habillé en bleu. L'idée, c'est que tous ces gens vont nettoyer les fausses solutions proposées en attendant Copenhague, c'est-à-dire ce qu'on appelle business as usual, commercer avec nos ressources naturelles et à des buts non pas de réduire les émissions de dioxyde de carbone, mais de faire un peu plus de monnaie pour ceux qui sont déjà très riches. Donc je pense que le débat va encore un peu plus loin que l'écologie. Le risque, c'est de déséquilibrer encore plus la répartition des richesses sur la Terre. Donc je me suis dit que c'était important d'essayer de montrer que tout le monde était contre ces fausses solutions. Jeg deltager i The Flood, fordi jeg så forfærdeligt gerne vil have, at vi får en ambitiøs klimaaftale i København. Den skal være ambitiøs, så vi kan forhindre, at jorden oplever flere klimaforandringer, end den allerede har gjort. Derudover så vil jeg også meget gerne have, at vi får en retfærdig klimaaftale. En retfærdig klimaaftale, hvilket betyder, at den ikke kun skal være retfærdig over for den klode, vi lever på, men også skal være retfærdig over for de mennesker, der lever på jorden. Det vil sige, at jeg synes, at det er meget vigtigt at sætte fokus på, at de rige lande bliver nødt til at påtage sig et større ansvar, end de udviklingslandene skal. Og det handler både om, at de rige lande har et historisk ansvar for de klimaforandringer, vi oplever, men det handler også om, at de rige lande har en meget større kapacitet og meget større mulighed for at gøre noget ved de klimaforandringer, som vi meget gerne ikke skulle opleve. Og det er derfor, at jeg vil deltage i The Flood, fordi jeg tror, at vi på den måde ved at gå sammen omkring det her kan sikre, at vi får en både ambitiøs og en retfærdig klimaaftale i København.